vil jeg prøve at vise, hvordan man løser en andengradsfunktion eller en andengradsligning. Det første man gør, det er, at man finder ud af, hvad de forskellige bogstaver er i vores generelle funktion. Så A er lig med 2, det står foran x i anden. B er lig med minus 5. Og C er lig med 2. Det er en god idé lige at skrive det ned til at starte med, så man ligesom har styr over, hvad er de forskellige tal, vi arbejder med. Så har jeg skrevet D hernede. Det første, man skal gøre, når man ser en andengradsfunktion, det er, at man skal udregne diskriminanten. Diskriminanten siger noget om, hvor mange løsninger en andengradsfunktion har. Diskriminanten hedder D er lig med B i anden minus 4 AC. Og så er det jo bare at sætte tallene ind, så i stedet for B sætter vi minus 5 ind. Det skriver jeg her. Minus 5 i anden. Sådan. Minus 4 gange A, der er 2, gange C, der også er 2. Så regner jeg det ud og finder ud af, at minus 5 i anden, det giver 25. 4 gange 2 gange 2, det giver 8, det giver 16. Så står der 25 minus 16, og det er lige med 9. Så diskriminanten er lige med 9. Nu har vi en positiv diskriminant, det vil sige, at der er 2 løsninger til den her. Hvis vi snakker om løsninger, så er det der, hvor vores andengradsfunktion skærer x-aksen. Altså her. Så nu ved jeg, at min andengradsfunktion skærer x-aksen 2 steder, da diskriminanten er over 0. Hvis diskriminanten var under 0, ville der ikke være nogen løsning. Og hvis diskriminanten ville være lige præcis 0, så ville der være en løsning. Hvis der ikke ville være nogen løsning, kunne det fx se sådan her ud. Eller det kunne se sådan her ud. Altså det vil være, hvor det ikke rammer. Nu ved jeg, at der er 2, så det er det, vi arbejder videre med. Når man så skal finde de 2 løsninger, så er der en formel, man skal bruge til det. Og den formel, den hedder x1, fordi det er det første løsning, vi gerne vil finde. Og så hedder den minus b plus kvadratroden af d divideret med 2a. Og når vi har det her, så er det igen bare herover at sætte ind. Så vil vi i stedet for minus b, så vil det stå minus 5 plus kvadratroden af d, som er vores 9 hernede, divideret med 2 gange 2. Hvis jeg regner det her ud, så står der minus giver plus, så står der 5 plus 3, det giver 8. Divideret med 2 gange 2, det giver 4. Og altså giver vores første løsning 2. Så det vil sige, at vi har et punkt herovre, som hedder 2, så den skærer herovre, hvor x er lige med 2. Den anden løsning hedder x1. Den skriver jeg lige her. Vi kan blive ved med at have plads. Jeg skriver lige med 2 her, så vi har det. Den anden hedder x2. Og det eneste, der er forskel på de 2 ligninger, det er, at der står minus i stedet for plus. Så nu hedder det minus b minus kvadratroden af d divideret med 2a. Og på samme måde som før sætter jeg ind, så der står minus 5 minus 5 minus kvadratroden af 9 divideret med 2 gange 2. Sådan der skal det se ud. Så står der nu 5 minus 3, det giver 2, divideret med 4, så får vi en halv. Så nu har jeg de 2 løsninger på min andengradsfunktion. Vi har en, hvor der er lige med 2, en, hvor der er lige med en halv. Nu afsætter jeg lige det andet punkt også, så det ligger lige her. Så nu har vi de 2 punkter herovre. Det sidste vi mangler, det er at beregne toppunktet. Toppunktet er der, hvor andengradsfunktionen har sit højdepunkt eller sit laveste punkt. Alt efter hvordan benene vender. Der skal vi udregne både en x-værdi og en y-værdi. X-værdien hedder minus b divideret med 2a. Og igen går vi herover og bare indsætter, så minus b bliver til minus 5 divideret med 2 gange 2. Altså 5 divideret med 4, som giver 1,25.
Det vil sige, at vores x-værdi er 1,25 i vores toppunkt. Vores y-værdi herover hedder minus d divideret med 4a. Og hvis jeg skal regne den ud igen, så minus d det bliver minus 9 divideret med 4 gange 2. Altså minus 1 ottendedel giver det så også. Vi kan også afrunde til minus 1,13. Så nu har jeg en x-værdi, herovre, og en y-værdi her. Og så skal jeg have indsat den, altså går jeg 1,25 ud, og minus 1,13 ned, og sætter et punkt her. Det sidste punkt, jeg kender, det er, at vores funktion den skærer y-aksen i 2, så det kan jeg også indsætte her. Og nu kan jeg lave en tilnærmet tegning, som ser sådan her ud. Og dermed har jeg nu løst min andengradsfunktion ved at finde de to nulpunkter, og jeg har også beregnet toppunktet.